God eftermiddag. Det er i dag den 22. februar 2012. Mit navn er Mia Kold og kommer fra Ringsted 10. klassecenter, og jeg skal være jeres vært. Lukas, hvad skal vi høre om i sporten i dag? Vi skal høre om tennis. Ja, og hvad med dig, Belgien? Kan vi snart lægge huer og vandre på hylden? Nej, desværre, det kan vi så ikke. Ja. Vi starter i udlandet, hvor det skal handle om oversvømmelser. Livsfarlige oversvømmelser truer Europa. En heftig vinter med snestorme og vilde kuldegrader har allerede taget mere end 600 menneskeliv. Sneen er begyndt at smelte hastigt væk, og i løbet af foråret forventer man, at Europa vil blive ramt af kraftige oversvømmelser. FN's repræsentant for katastrofeforebyggelse udtaler sig, at man allerede nu kan se advarselstegn om oversvømmelser flere steder i Europa. Derfor forventes det, at tabet af menneskeliv vil blive forøget. I Europa er der efter år 2002, hvor floderne Elben og Donau gik over deres bredder, blevet skabt et europæisk alarmsystem for oversvømmelser og håber derfor at kunne redde flere menneskeliv. Steder uden diger og dæmninger er især i farezonen. Vi kommer hurtigt hjem til Danmark igen, hvor vi skal ud i marken til Emil, som står i Odense og får folks mening om nedlæggelsen af betalingsringen. Vi er taget på gågaden i Odense for at finde ud af, hvad befolkningen synes om den røde regerings afskaffe af betalingsring. Vil du personligt have en betalingsring i Indre København? Nej. Hvorfor vil du ikke det? Jeg synes, det er dårligt. Du synes, at det er et løftebrud? Altså, de har ikke holdt, hvad de har lovet? Ja. Hvad det hedder? Nu hvor betalingsringen den er afskaffet, hvad vil du så have i stedet for? Det skal være billigere tog og billigere busser. Vil du personligt have en betalingsring i Indre København? Overordnet ja, så tror jeg, det vil være en god idé. Synes du, at betalingsringen det er endnu et løftebrud? Ja, det lyder jo som om, det bliver et løftebrud med den betalingsring, hvis ikke den bliver til noget. Ja, det synes jeg da, det er. Nu hvor er det betalingsring, den er afskaffet, hvad synes du så, der skal være i stedet for? Jamen, så synes jeg, man skal gøre noget mere for den kollektive trafik. Vil du personligt have en betalingsring i Indre København? Ja, det vil jeg gerne. Og hvis det var i Odense, så vil du også sige ja? Ja. Hvorfor vil du gerne have sådan en? Jamen, som jeg forstår, så er det noget med miljøet. Godt for miljøet, samtidig med, at vi får mere trafik udenom byerne, så vi på den måde kan både spare miljøet, men også få nogle flere cykler og noget mere kollektiv trafik til at... I går, der afviste de jo betalingsringen, den røde regering, og synes du så, og det var en af dem grunde til, eller synes du så, at alle dem, der har stemt på røde regering, er blevet snydt? Nej. Synes du ikke, at betalingsringen er endnu et løftebrud? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er klart, at når man stemmer på Socialdemokratiet, så er det jo klart, at hvis de ikke har fuldt flertal, altså dem, der står på hele magten, så skal de jo også give sig nogle steder. Jeg vidste, da jeg stemte på Socialdemokratiet, der vidste jeg, hvad jeg gik ind til, så vi skal bare have nogle flere, der lige stemmer rigtigt næste gang. Lars Lykke, der har fået ødelagt det her fra start. Ikke? Vi har ikke nogen penge. Men du synes, at regeringen de fører rød politik? Ja, det synes jeg. Og vi stiller tilbage til dig, Mia. Tak til Emil. Vi går videre med noget mere finans. Boligmarkedet går nemlig stadig dårligt. I 2011 faldt huspriserne i gennemsnit 61.000 danske kroner på landsplan. Til sammenligning blev boligerne sat ned med 75.000 danske kroner i rædselsåret 2009. Men i 2010 var gennemsnittet faldet på boligerne med 50.000 danske kroner. Ifølge Morten Skak, som er lektor på SDU's Center for Bolig og Velfærd, bliver 2012 endnu et hårdt år for boligpriserne. Vi bliver i finansverdenen, men denne gang skal vi igen ud i Odense og høre om, hvad de unge mennesker bruger deres penge på. Vi er på vej til Odense for at spørge folk, og hvad de synes om unges pengeforbrug. Har du arbejde? Nej, ikke lige nu. Får du lommepenge? Nej, jeg får SU. Hvad bruger du dine penge på? Jeg bruger på husleje og så mad og transport. Har du arbejde? Ja, det har jeg. Hvor mange penge tjener du? Det er ikke så mange. Omkring 600 om måneden. Hvad bruger du dine penge på? Typisk mad ind i byen. Hvor meget tjener I? Vi har begge to en pæn løn til at betale for vores husleje og sådan nogle ting. Ja. Bruger I pengene på andet end kun husleje? Ja, vi er for eksempel på vej på café nu, så det bruger vi også pengene på. Bruger I pengene andet end café og tøj?
rejse måske. Rejser, ja. Og transport. Ja, ikke mindst tog og alt sådan noget. Ja. Og bil. Og bil. Ja, og bil. Så I bruger mange penge på både transport, bil og så lidt dyre rejse måske? Ja, altså ikke dyre rejser som sådan, men... Men rejser. Rejser. Ja. SU, synes du, er det okay, at unge de får så høj SU? Jeg ved faktisk ikke, hvad de får. Jeg tror faktisk, det er fint nok. Jeg er ikke sikker på, at det er for højt, men jeg ved det ikke. Så du synes, det er okay, at unge de får SU? Ja, helt sikkert. Vi er taget ud i Odense i dag for at spørge folk om, hvad de synes om unge har SU og arbejder samtidig. Folk synes, at det er okay, at unge har SU og arbejder samtidig, men folk tør ikke stille sig foran kameraet. Som I lige har hørt, bruger de fleste unge en del penge om måneden, men hvor får de pengene fra? Det kunne blandt andet være fra en kul tatovering siddende på venstre overarm. Velkommen til Kulturhjørnet, og velkommen til Charlotte. I dag der skal vi have om kuls tatoveringer. De tilbyder blandt andet, at unge kan få en tatovering på overarmen eller underarmen for et vist antal beløb, og det kunne fx være 6.000 kroner. Og vi har faktisk en video kørende i baggrunden med blandt andet kultreklame, og som I kan se, så er de altså lidt grænseoverskridende. Og hvor går grænsen? Et kult har for længst overskredet grænsen med den kampagne, som du snakker om, men jeg synes egentlig også, at alle de andre reklamer, som vi ser her, som handler om sex og krop og unge, at de også er alt for grænseoverskridende. Skulle de have en bøde for det? Jeg tror ikke, bøder vil være svaret, og jeg tror ikke, det vil stoppe kult på nogen måde. Jeg tror, bøder vil være med til at skærpe fokus på kult, og det vil så betyde, det er jo det, kult vil have, og det vil betyde, at der er flere unge, der vil blive påvirket af de her grænseoverskridende reklamer. Brian Sørensen, som er chef for kult, siger selv, at det ikke er psykiske syge unge eller usikre unge, de tager ind. De er helt styr over sig selv, men derfor så er det jo stadigvæk ikke i orden. Jeg ved ikke, hvordan at Brian Sørensen vil sikre sig, at folk ikke er trængte, når de får en reklame. Man udnytter jo unge mennesker og får dem til at rende rundt som levende reklamesøjler. Og jeg tror, at der vil være en hel del, der kommer i klemme, selvom de hverken er psykisk ustabile, eller hvad det ellers er, Brian Sørensen prøver at sikre sig. Hvordan påvirker det de unge? Alle unge leder jo efter grænser, og i den her verden, hvor vi lever i lige nu, der er det grænseoverskridende meget trendsættende og meget tendens. Og jeg tror, at det vil være rigtig, rigtig svært for mange unge at finde sine egne grænser, og det vil betyde, at de vil skride deres grænser, og det vil få konsekvenser for de unge. Tusind tak, Charlotte. Vi går tilbage til Mia. Tak til Charlotte Fransen. Og fra kultreklamer går vi over til konflikter i Manchester City med Lukas Birk. Fodboldstjernen Carlos Tevez siger undskyld til Manchester City for sin andel i den 5 måneders strid mellem ham og klubben. Tevez fik en bøde på 6 ugers løn for at rejse hjem til Argentina uden tilladelse fra klubben. Da Tevez vendte tilbage til Manchester i sidste uge, kom han i et forsøg på at forklare sine handlinger til at sige, at Manchester Citys manager Roberto Mancini havde behandlet ham som en hund. Mancini har erklæret, at Tevez er færdig i den engelske storklub, medmindre han kommer med en undskyldning. Jeg vil gerne sige oprigtigt og uforbeholden undskyld til alle, jeg har svigtet og som er blevet vrede over mine handlinger de sidste måneder, lyder det fra Carlos Tevez i en udtalelse ifølge nyhedsbureauet Reuters. Og nu til vejret med Belgien. Hver dag mest sky, men lidt regn. Hver de kommende dage vil byde på flere fronter vestfra. Det giver mild og ustadig vejr med regn og blæst. Onsdag, det vil blive mest skyet med lidt regn. I formiddagstimerne kan der forekomme tåge ud fra eftermiddags. Kommer der mere regn nordvestfra, og vinden tiltager til frisk vind til kulde fra sydvest. I løbet af natten bliver der tørt. Torsdag, der vil blive tørt, og de fleste steder vil der være en stor del sol. Temperaturen vil ligge på 3-6 grader. Fredag, der vil være lidt eller nogenlunde sol. De fleste steder, især de sydlige del af landet. Der kan også komme en enkelt byer. Temperaturen mellem 3-8 grader. Lørdag mest tørt, men en del sol, men i løbet af dagen stedvis skyet. Temperaturen vil være oppe mellem 4-8 grader.
Og så søndag, tørt og den østlige del af landet. Nogle sol, men mest skyet. Temperaturen vil være imellem 3-7 grader. Mandag, der vil blive regnvejr, og temperaturen vil være på 2-7 grader hele dagen. Vi har fået et spørgsmål fra et seer, Louise fra Ringsted. Louise spørger, hvor meget der kan regne i Danmark. På et enkelt døgn kan der regne over 100 mm. Det højeste målmængden på 24 timer er dog helt oppe på 168,9 mm regn, der faldt i 8. og 9. juli i 1931 på Ære. Vi vender tilbage til Mia. Ja, tak, Belgien. En 44-årig mand blev fundet i fredags i sin bil i det østlige Sverige. Den 19. december snede han inde i sin bil, på grund af et voldsomt snevejr, der gav snemængder på mere end 1 meter. Det var ikke muligt, at han kunne komme ud af bilen, så han var nødt til at spise sne i 2 måneder, så han kunne overleve. Han blev fundet af en mand på en snescooter, som tilfældigt kørte forbi. Snemængderne var så voldsomme, at han var nødt til at tilkalde et bæltekøretøj. Manden er nu på et hospital og har det efter omstændighederne godt. Det var, hvad vi havde valgt at bringe denne gang. Mit navn er Mia Kold, og jeg siger tak herfra.